Kapitel 12. Så fort Julia kommer hjem og ind på sit rum, ringer hun til Jack igen. Endelig svarer han. Jack sidder tyst, medan Julia beretter om rejsen i klubben og alt som hent. Det låter jättekonstigt, siger Jack til sidst. Er du sikker på, at du ikke har drømt alt ihop? Du kanske har feber. Du ved den der gången, när jag hade halsfluss och jag är inte kruxsur, avbryter Julia. Jack bliver tyst igen. Det er noget konstigt med den der klubben, siger han. Efter en stund frågar han, hvor den der kommer ifrån. Og så får du høre efter med den der stille, hun har fået tag i kranen. Julia nikker for sig selv. Det låter så enkelt, når jeg siger det. Så klart skal jeg fråga Helme, og det findes sikkert en bra forklaring til, hvorfor Stella har kranen. Hun kanske har hittat den någonstans. Jag ska fråga henne lite mer nästa gång vi ses, säger hon. Bra, säger jag. Men du kanske inte ska säga så mycket om att du kom till den där pojken. För det låter verkligen jättekonstigt. Jag har något rätt, tänker Julia. Hun skal inte nämna pojken, bara fråga lite om klubben. Julia avslutter samtalen, og sen bliver hun siddende og titter bort mod klubben. Spejlet i bådet blinker svart under snøen. Hun bliver alldeles kald, når hun titter på den. Er den der elake kvinde. Samtidig kan hun ikke slippe tanken på pojken. Kanskje slutter hun kommer til med sig honom hit på noget sæt. Han kunne jo bo her og sove på sofaen i gæsterummet. Men hvor skal hun komme træffe honom igen? Hun løfter op klubben og skåker lidt på den. Snøflingerne vibler rundt inde, men ingen hænder. Så skåker hun klubben igen. Hun stirrer ind i snøfaldet, at det næsten sviger i ørerne, men snøflingerne falder ned og lægger sig på bunden. Julia sukker og staler ifrån sig klubben i fönstret igen, og då pludselig börjar snön vivla rundt i den. Julia der efter der andales. Hjertet banker hårdt i kroppen. Skal det blive så der igen, at hun liksom suges ind i klubben. Hun både ville og ikke ville have, at det skal hente. Hjertet slår endnu hurtigere, og hun næsten skråker. Men hun letter ikke sig fra marken, og